Vi har besvaret opgave 4 til emne 37, og vi har blandt andet arbejdet med problemstillingen. Hvilke problemer havde den sovjetiske økonomi i perioden ca. 1945 til 1985? Sovjetunionen havde planøkonomi, hvilket betød, at der var statsligt eje, og økonomien blev styret for 5 år ad gangen, som blev kaldt Gosplan. Det vil sige, at der var ikke noget indre marked og ingen fri prisdannelse. Men det betød også, at der heller ikke kunne komme nogen arbejdsløshed, hvilket resulterede i dårlig arbejdsmoral hos arbejderne. Reparation og vedligeholdelse var også et problem, og service, og økonomien var meget uoverskuelig at planlægge. Og det skyldtes blandt andet, at virkeligheden passede sjældent med tallene. Derudover prøvede Sovjetunionen at opretholde deres supermagtsstatus, der svarede til USA's, og Sovjetunionen støttede derfor regimer i den tredje verden, og på det militære område forsøgte man desperat at holde trit med den amerikanske oprustning. Men det var en meget svær opgave for Sovjetunionens økonomi, og det var umådeligt meget sværere, økonomien var umådeligt meget sværere end USA's. Og da USA i 1980'erne under Ronald Reagan gennemførte en markant forøgelse af den amerikanske rustningsindsats, blev det reelt umuligt. Og problemstilling 2 hedder, hvorfor faldt de kommunistiske regimer i Østeuropa i 80? Og man kan ligesom sige, at den afgørende begivenhed på de europæiske staters vej mod opløsning kom med Gorbatjovs overdragelse af ledelsen af det sovjetiske kommunistparti i 85. Og på det her tidspunkt, der var Sovjetunionen i en alvorlig, stor, dyb økonomisk krise. Og Gorbatjov ville redde det kommunistiske system ved at reformere det, men det viste sig imidlertid hurtigt, at han dermed åbnede for en udvikling, som han på partiet ikke kunne kontrollere eller standse. Den nye åbenhed førte også til katastrofale afsløringer af partiets forbrydelser og dets egne løgne og fortielser. Det hele det ideologiske univers, der er implementeret i etpartisystemet, brød fuldstændig sammen. Partiet blev presset til at acceptere valget af en ny lovgivende forsamling, Folkekongressen i 81, og dermed var hele monopolet på magten som forbi. Sovjetunionen var ikke i stand til at følge med i kampoprustningen, og Gorbatjov ønskede afspænding, nedrustning og økonomisk samarbejde med Vesten. Han opgav derfor at konkurrere med USA om indflydelse i den tredje verden, og derefter så faldt de her kommunistiske regimer som dominobrikker, og en efter en, altså i løbet af efteråret 89, under indtryk af massivt folkeligt pres. Ja, og den tredje problemstilling er, hvorfor blev Sovjetunionen opløst i 1991? Først og fremmest skyldes det, at Sovjetunionen efter de kommunistiske styres nedgang i efteråret 89 var svag, og Sovjetunionen var også svag på grund af den her afspændingspolitik. Så i løbet af 1990 begyndte den ene Sovjetrepublik efter den anden at erklære sig uafhængig af Sovjetunionen. Og i spidsen for de her uafhængighedserklæringer var de tre små baltiske stater, Estland, Letland og Litauen. Men de her uafhængighedserklæringer accepteredes ikke af regeringen i Moskva. Men det satte heller ikke sådan, regeringen satte ikke militærmagt direkte ind for ligesom at hæve sin autoritet. Så for at forhindre det, så forsøgte en gruppe konservative kommunister i 1991 at afsætte Gorbatjov ved et statskup, som så slår fejl. Og de demokratiske kræfter i Sovjetunionen
sejrede dermed, og kupforsøget gav i stedet Sovjetunionen dødsstødet. Så republikkernes uafhængighedserklæringer blev nu til politisk virkelighed. Ja, og Sovjetunionen blev til en række suveræne stater, som f.eks. Rusland, Ukraine, Hviderusland, Estland, Letland og Litauen. Så ja, partiets tro på sig selv og vaklende ideologi, ja, og svigtende vilje til at fastholde magten betød, at Sovjetunionen endelig brød sammen. Og vi har valgt at opstille problemstillingen: hvad kendetegnede Sovjetunionens situation i forhold til USA under den kolde krig, og hvad karakteriserede Sovjetunionens fremtidspolitik? I forhold til tekst 1, som er en tabel, bruttonationalprodukt per indbygger i USA og Sovjetunionen dollar 1990 værdi, der har vi sagt i forhold til brugbarheden, har vi sagt, at tabellen giver indblik i, hvordan Sovjetunionens økonomi er i forhold til USA i 1990, og ja, tabellen giver overblik over både USA's og Sovjetunionens økonomi i både 1950, 1973 og 1990. Og for at give et eksempel, så kan vi se på tabellen, at Sovjetunionens BNP per indbygger er svagere end USA's. For eksempel i 1990, så er USA's BNP per indbygger på $23.214, mens Sovjetunionens BNP per indbygger kun er på $6.871. Så der er altså en stor forskel på Sovjetunionens og USA's økonomi i den her periode. Og til vores problemstilling har vi også arbejdet med teksten, med en tekst af Gorbatjov, Perestroika, nytænkning i sovjetisk politik fra 1987. Og ud fra en brugbarhedsvurdering, så er det jo en bog af politikeren, og dermed også en personlig og offentlig tekst af Gorbatjov i 1987. Og hvorfor den blev lavet, var ligesom for planen for, hvordan økonomien skal udformes. Og til besvarelse af det her, der har vi skrevet svækkelsen af partiet plus den krise, der var. Og problemet var, ligesom vi har valgt et citat, hvor der står: der blev stadig større afstand mellem virkelighedens verden og den polstrende fremgangsverden. Og det er jo ligesom det her med at det de har planlagt ikke passer med den virkelige verden. Og der er det nok mest planøkonomien, som der tales om. Ellers handler det om at styrke Sovjetunionen indadtil gennem demokratisering af økonomiske reformer og en forsonlig kurs mod Vesten, hvor man ønskede at skabe orden i økonomien og styrke disciplinen og organisationen og øge ansvarsfølelsen. Og det krævede en strukturel omlægning af økonomien og en genopbygning af deres materielle base, samt nye teknologiske metoder, ændring af investeringspolitikken og det her høje niveau i styringssystemerne. Ja, og i forbindelse med vores problemstilling har vi også kigget på teksten Gorbatjov om DDR's fremtid. Og det er et referat af en samtale mellem Gorbatjov og den østtyske leder Egon Krenz. Og den er fra den 1. november 1989, og det er en institutionstekst, men det er stadig en fortrolig tekst, fordi det er sådan en samtale mellem de to. Ja, og til besvarelse har vi fundet nogle citater fra samtalen. Og det første er: hvis begivenhederne i dag udvikler sig sådan, at tysk enhed vil blive en realitet, så vil det betyde sammenbrud for en lang række forhold. Og det viser, at i forhold til fremtidspolitikken, at der fra Sovjetunionens side ikke er noget ønske om at forene Øst- og Vesttyskland, for det vil betyde en lang række sammenbrud. Og det næste er, amerikanerne taler også om deres sympati for tyskernes bevægelse hen imod forening,
Men jeg tror, de gør det som en indrømmelse til Bonn, og også fordi de til en vis grad er bekymrede for en stærk tilnærmelse mellem Sovjetunionen og Forbundsrepublikken. Ja, og det viser også, at amerikanerne ønsker en forening, men at, at Sovjetunionen ikke ligesom tror på den her forening. Og det sidste er, at I skal ikke ødelægge jeres forbindelser til Forbundsrepublikken, men de skal selvfølgelig holdes under kontrol, og det viser, at Sovjetunionen ønsker at bevare forbindelsen til Forbundsrepublikken, men ikke ønsker, at den skal blive for stærk, så den skal ligesom holdes under kontrol.